Yo, sådan noget. Jo. Godt. Men nu er du nået at underholde med noget, og hvad var det, du gerne ville underholde med? At irritere. Jo, det hedder ikke, at at irritere, og det hedder, at irritere. Nej, det hedder det ikke, og det hedder, at skyldig klæde. Det hedder, du skal ikke bande skyretørende, så. Nej, det hedder ikke at irritere. Det hedder at imitere. Nå ja. Men hvad er det? At imitere, det betyder, at du kan efterligne nogen. For eksempel en kendt person. Kan du ikke efterligne en kendt person? Det ved jeg godt, Men hvem kan du så efterligne mig selv? Nej, du skal efterligne en kendt person. Jeg er også kendt. Jeg bor i Jylland på Skånscenter. Hej! Der var kun én, der vinkede, så er det ikke så populært. Nej, det hedder, du skal efterligne en kendt person. Okay, så efterligner jeg Elvis. Kan du efterligne Elvis? Ja, det kan jeg godt. Okay, kunne du tænke jer at se, om efterligne Elvis? Ja. I frøsmærken, også de småbørn, kunne du tænke jer at se, om efterligne Elvis? Ja! Godt, så tæller jeg til tre, og så efterligner du Elvis. Okay, vi siger 1, 2, 3. Hvad laver du? Han er død. Det var ikke det, Michael Jackson. Nej, nu er vi prøvet noget her. Hvorfor er det ikke det, Houston? Nej, nu er vi på din karriere. Så. Nu, jeg tror, at folk synes, det er sjovt. Så skal jeg ikke. Er du færdig nu? Nej, du skal være færdig.